skubbe kanten ind, så den bliver mindre. Så skal I faktisk folde den ud sådan her. Så den mere blød og afslappet, og den bliver større og nemmere for jer. Jeg har simpelthen sådan der. Nu er den blød. Det er den eneste napolitanske måde at gøre det på, når du skal åbne sit pizzadej. Det er, at man siger 1, 2, 3, vender den om. 1, 2, 3. Så fat klokken 3, vender den om ned mod klokken 6. 1, 2, 3. Så har man sin frokoststørrelse tallerken. Lægger man hånden ned på, strækker i dejen, vipper, roterer, strækker, vipper, roterer, strækker, vipper, roterer, strækker, vipper, roterer. Det hedder The Slap and Fold teknik, og det er simpelthen den hurtigste og mest effektive måde at åbne sin pizzadej op på. Fordi den suger lige præcis det mel, den har brug for, og banker det hele tiden af. Så man lægger hånden ned på, strækker, op på underarmen, roterer den, strækker, vipper, roterer den. Hvis man bare løfter den op på hånden sådan her, og ikke roterer den, så klasker man ikke sammen på samme måde. Man skal hele tiden rotere den, fordi så tager man fat et nyt sted hver gang. Simpelthen. Hvornår kommer du til det med kagerullen? Okay, så tager vi vuggestuemetoden. Godt. Sådan her, hvad hedder det, jeg vil gerne komme og vise jer det her flere gange i løbet af selvfølgelig. Det er ikke fordi, I kan gøre det, som I har lyst til. Jeg vil gerne vise jer det flere gange undervejs.